Superekspressen, verdens mest spændende tog. I give you Super Train. Super Train service for Los Angeles now boarding gate number 1. Superekspressen er et fremtidstog, som både i hastighed og komfort er uden sidestykke. Board for Los Angeles! Board! På sin første tur fra New York til Los Angeles sker der fantastiske ting, som langt fra minder om en rejse med DSB. Toget er indrettet med elektronisk udstyr, som vil få cockpittet i en rumfærge til at blegne. Der er lagt op til spænding, når Superekspressen starter sin første rejse, som går tværs over Amerika. I toget findes alle bekvemmeligheder. Super diskotek. Hvorfor ikke? En kæmpe swimmingpool. Men frem for alt er Superekspressen ladet med masser af overraskelser og dramatik. Der er fuld fart på i filmen Superekspressen. Masser af spænding. Og rystende begivenheder. Til både denne og følgende film med Superekspressen.